til vores tv-show. I dag der skal vi høre den helt nye upcoming opfinder. Kjeld Møller. Og han kommer med sine banebrydende opfindelser og igen. Og i dag der vil han så vise nogle af de opfindelser, han er i gang med at udvikle. Så vil du ikke bare starte med at fortælle om din første opfindelse? Jo. Har I nogensinde prøvet at skulle spise suppe? Ja. Og en tallerken? Ja, og det så, er det. Ja, så flyder det ud over siderne. Ja, det kan jeg se. Så har jeg opfundet, at man bare kan bøje tallerkenen, sådan at væsken kan ligge nede i. Så er det meget nemmere. Ja. Jeg tror altså allerede, det man kalder en skål. Den dybe tallerken. Ja, videre til ting nummer 2. Vi er nu tilbage efter et par tekniske problemer. Kan du fortsætte med lidt mere? Ja, kender jeg det, når I får kolde fødder? Ja. Ja, hvis det lige har været godt udenfor, og det var irriterende. Ja. Så har jeg fundet på de her luffer her, eller hvad man skal kalde dem. Det er sådan det. Jamen, det er jo genialt. Ja. Det hjælper lige meget at bløde lige. Altså, det er det, man kalder sundskov. Jamen, videre til den næste ting. Ja, vi vender tilbage lige om lidt. Hallo? Nu er vi tilbage med hans tredje Kjels tredje opfindelse. Ja, men kender I det, når I er ude at rejse, hvor I så har glemt en adapter? Ja. Altså, sådan en her til dine ledninger. Ja. Så har jeg opfundet en stikkontakt, hvor man bare kan putte en USB ind i. Sådan, og så kan den meget være sådan. Jeg tror altså, de er på busserne i forvejen. Videre til næste ting. Ja, vi vender tilbage snart. Ja. Kender du det der, når man bare er svag? Ja, ja. Ja, man bare har brug for hurtige muskler. Ja. Så har jeg opfundet de her tyngdetrækker. Tyngdetræk. Ja, så kan du sådan gøre noget med, at det bliver stærkere. Det er det, man kalder håndvægte. Sådan er dårligt navn, mand. Ja, det kan godt, ja. Kender du det? Når du ikke har noget godt at sidde på, en anden træstol eller samme, derfor har jeg opfundet gamerstolen. Til når du sidder og gamer, så sidder rigtig dårligt. Den findes allerede, Kjeld. Det kan simpelthen ikke passe. Jamen det gør den. Og det hedder en gamerstol. Nå. Ja. Så. Ja, videre til næste produkt. Ja. Det gør jeg. Venter på, at han gør sin næste nye opfindelse klar. Den her, den skulle altså være helt anderledes, noget som ingen har set før. Altså, hvorfor vil man lave noget så specifikt som præcis det? Det sagde han i hvert fald selv. Nu kommer hans næste opfindelse. Jeg har opfundet sådan et brætspil med ternen, som der skulle forestille noget krig, når man var i krig med. Og så har man nogle forskellige brikker, så har man en dronning eller en konge, og så handler det om at dræbe kongen. Og det kalder jeg for chak. Det lyder overraskende meget som skak. Skak? Ja, skak. Har du ikke hørt om skak? Hvordan kan de opfinde noget så specifikt? Jamen det ved jeg simpelthen ikke.
Ja, nu er vi så tilbage med endnu et produkt. Jamen, jeg har opfundet en spillekonsol og en controller, hvor den kan lyse, og så kan man ikke se lyset, fordi man har vendt den. Det lyder faktisk, altså den ser meget sådan anderledes ud. Ja, prøv lige at sådan her ser den ud. Det er en PlayStation controller, det der. Ja. Den blev lavet af firmaet PlayStation, som laver PlayStations. Den kan da lyse. Jamen det kan den også. Den kan også lyse. Hvordan kunne de lave sådan noget specifikt? Det ved jeg ikke. Men altså, du må lige tage dig sammen, ikke også? Du må lige finde noget, som rent faktisk er nyt. Altså jeg kan simpelthen ikke... Hvorfor findes der så mange ting? Jamen det ved jeg ikke. Men du må lige... altså det er vores sidste chance, det her. Kom her. Bare roligt, vi har et sidste produkt, som kommer lige om lidt. Og det skal I se frem til. Det er noget, som aldrig er blevet hørt om før. Det er noget, som ingen kunne have forestillet sig. Altså det er helt utroligt. Jeg vender tilbage lige om lidt. Har du nogensinde haft lyst til at spille et spil, som handler om strategi, og hvor du virkelig bare skulle tænke dig om? Et spil, der handler om det er et spil, der handler om at jage en brik op i en krog. Det er en hel serie af tankespil og fælder, der bliver sat op. Så præsenterer vi nu for jer Schach. Schach, det er et helt nyt spil, som kommer med hvor mange brikker? 32. Som kommer med 32 brikker i alt. Den kan bare... Du kan spille det med så mange personer, og det er så hyggeligt og tanke. Det kan også være vildt intenst faktisk. Men ja. Nu kommer Schach. Ja, køb det nu til 650 kroner. Tada! Tyngdetrækker. Har du brug for nogle muskler? Har du brug for at være sexy? Har du brug for rigtige muller? Så køb tyngdetrækker. Tyngdetrækker, de får dig til at trække tyngden, og de får dig til at trække pigerne hen til. Og vi har lige trukket prisen helt ned til 250 kroner per styk. Køb dem nu. Kan fås i forskellige vægttyper. Ja, I kan fås i forskellige vægttyper, ja. Har du nogensinde oplevet, at du vil hælde en eller anden form for væske ned på din tallerken? Se, det ryger jo ud over det hele. Det går jo ikke. Nej. Det er jo helt forfærdeligt. Se, det er derfor, vi præsenterer den bøjede tallerken. Det er en tallerken, som... nu skal I se noget mageløst. Se lige der. Vandet bliver i tallerkenen. Det har man aldrig set før. Det kommer til at revolutionere, hvordan vi spiser i fremtiden. Og ja, det koster kun 300 kroner per stykke. Det er det billigste for så genialt en opfindelse. Køb det nu i din nærmeste. Men nu kommer der et helt nyt. Du har en pude med der. Det er lidt mere et koncept. Det er en rukke. En rukke? Ja, simpelthen. Hvad kan man med en rukke? Du kan sådan ryste den af. Det giver ro. Og det er også lidt hyggeligt. En rukke? Ja, ro og hygge. Rukke? Jeg ser. Jamen det er... Det har jeg i hvert fald ikke set før. Det er en rukke, ja. Det er jo helt fantastisk. Altså, må jeg lige prøve den der? Ja, jamen jeg kan godt mærke det. Ja, en rukke. Ja, jamen det er en rukke.
Det har vi aldrig nogensinde set før. Ja. Har du noget, hvordan kom du frem med det her recept? Jeg kædede mig rigtig meget i dag. Og så tog jeg en normal pude og rykkede den, og så tænkte jeg, nu laver jeg sgu min egen slags. Men hvordan sælger vi rukke? Reklamer? Skal vi ikke også få nogle penge på det? Eller? Okay, du kan donere til vores rukkekasse. Vi har den på skærmen nu. Der kan du simpelthen donere, og så uddeler vi gratis rukke til jer derude, som har brug for det. Ja. Hej, tak fordi I tog med på den her video. Vi håber, at I liker den. Og håber, I synes, den var sjov. Hej. Det er faktisk løgn. Jeg har opfundet noget. Hvad? En tryllestave.